Hey, Olsen og Mølligen. Nu prøver vi at se, om vi kan få til at køre lidt mere en jævn strøm. Det her med at få lavet nogle YouTube-ting. Jeg tror, den sidste video er lige lavet. Vi kommer ikke ud samtidig, men nu laver vi lige et par stykker af træk, så vi har noget til fødekæden. Op til det har jeg siddet udenfor i haven i en periode. Det er været bestemt ikke til længere. Det er også pisse mørkt. Faktisk går vi jo hastigt på vej mod julen. Vi nærmer os midten af november. Juleølen har været et stykke tid. Og jeg tænkte, at jeg måske vil kigge på et par stykker, hvis der kommer noget, der sådan rigtig er værd at kigge på. Som jeg fortalte i den sidste video, så har jeg købt et par nye glas. Capri fra Spiegelau i Brugsen i forbindelse med deres tilbud. Nu kommer det til at lyde, som om jeg er sponsoreret. Det er ikke. Men derfor kan man godt henlede opmærksomheden på, at der er nogle fornuftige glas også til alt muligt andet. Det handler om spiritus og drinks, men vi vurderer det der, det var et fint ølglas. Brugsen har selvfølgelig et udvalg af juleøl, der er lidt er det sædvanligt. De plejer at have, der er noget Indslev og noget Svanike og Midtfyn og hvad Søren de ellers har, Sankt Fulion. Men på hylden stod også den her kiosk juleøl fra Mikkeler. Så den er brygget i Belgien selvfølgelig. Og jeg går faktisk ud fra, at vi er ude i en belgisk øltype, så med den sidste øl har jeg ingen forarbejde gjort andet end at finde øllen frem. Men vi er på 8%. Den er brygget på vand, bygmalt, hvede, mørk cassonadesukker, humle, appelsinskal, korianderfrø, nutmeg, det hedder, hvad nu hedder, muskatnød. Fedt ikke at kunne huske ordene på dansk, og gær. Så jeg tænker, vi er ude i noget, helt sikkert ude i noget belgisk juleøl med krydderier her, så lad os prøve at se, hvad der kan. Har en holdbarhed, kan jeg se på kapslen, til 23, så den er flik gammel, jeg tænker det. Måske lige til den kolde side, den har stået på min lige ude under en overdækket terrasse, jeg har herude i, for lige at få temperaturen, men det er åbenbart koldere end jeg troede, så den føles lige lidt kold. Nej, det er ikke så slemt. Flasken var koldere end selvfølgelig. Jeg ved ikke, om man kan se farven her, men det må vi finde ud af. Jeg holder den lige op her. Smuk kastanjefarvet. Fin skum. Lidt beige, off-white, tykt. Inden noget, der bliver hængende lidt. Har sådan en belgisk fil i aromaen. Sådan den der gær fornemmelse. Men en masse sødme også. Synes jeg kunne fornemme. Jeg synes, der er en lille smule appelsin. Det kan selvfølgelig være, fordi jeg ved, den skal være der. Men det kan jo være med lugtesans rent faktisk dur. Muskatnød, det synes jeg ikke, jeg får en masse af. Altså en lille krydret fornemmelse, måske lidt humle også, men det kan ikke være meget. Hovedsageligt tror jeg, det er gærnoter og noget mørk malt, noget sukker, noget. Lad os prøve at smage på. Nogenlunde klassisk, sådan en belgisk juleøl i fornemmelsen. Sødme, karamel. Også noget bitterhed. Jeg synes faktisk, der er en fornemmelse af muskatnøden i eftersmagen. Appelsinen har til gengæld svært ved at finde i smagen. Og så slutter den sådan relativt tørt. Selvom det er sådan lidt sjovt, men den har sådan en tørhed i munden. Der sådan sætter sig ved gummerne. Som sådan en lille brændt, virker forkert, med noget meget mørk. Jeg ved ikke, cassonadesukker, det skulle jeg nok have læst op på. Det ved jeg, Mikkel og bruger indimellem. Hvor mørkt det faktisk er, for det er som om den har sådan næsten en brændt, meget mørk karamelliseret sådan fornemmelse.
Ej, lidt koriander også i smagen. Men ikke sådan voldsomt fyldig øl, altså sådan medium fyldig. Jeg tænker faktisk, man gør sig rigtig godt noget mad til. Altså uden vi skal, det er noget det, man kan få tæsk for, lyde som sådan et eller andet nummer af ølentusiasten fra Danske Ølentusiaster, men jeg tænker faktisk, man gør sig godt med noget, med noget mad, altså en flæskestegn til en julefrokost, eller måske medisteren, eller noget af den stil. Fordi den har den der lidt bitre fornemmelse, der kunne skære igennem noget fedtet, og måske også spille op mod noget syren, hvis man fik den med noget kål, eller et eller andet til noget rødkål, eller... Jeg tror faktisk ikke, det ville være dumt overhovedet. Jeg synes godt, det er noget... den kan Michael godt være bekendt. Jeg synes ikke, det er verdens på nogen måde største øl. Overhovedet ikke, men vi er også ude i prislejet, hvor man kan sige, at vi er under en krone centiliteren, og det, altså et eller andet sted, hvad får man der, hvis man sammenligner med alle mulige andre øl? Ikke alverden, som regel. Så jeg synes faktisk, vi er ude i noget, der minder om nogenlunde god value for money. Og men den der tørhed, der kommer, den kunne man måske godt gå ind og blive træt af i længden, men nu er jeg vel halvvejs ned gennem øllen, og der, det er ikke sådan, det generer mig overhovedet på nogen måde nu, men hvis jeg lavede en opfølgende video om en halv time, og jeg sad og nød den lige så stille, så kan det godt være, at jeg havde en kommentar til det. Men lige nu, ganske okay øl. Jeg tror, den vil til min smag klæde den, som jeg sagde, med noget mad. Det bliver ikke en øl, jeg kommer til at sidde og åbne og nyde bare for sig selv. Jeg tror, den kræver noget modspil på en eller anden måde. Den der bitterhed, tørhed, sammen med den der næsten brændte, karamelliserede sødme, den kan noget, men det kræver bare et eller andet, der spiller op imod. Så finder den i jeres lokale brug, så synes jeg, at give den skud, som sagt. Value for money, der synes jeg, vi er okay, men bare som sådan en nydeøl, så vinder den bare måske ikke helt, men solidt, okay, fint. Vi ser, hvad vi ellers skal finde. Jeg samlede et par andre jule-vinterøl op, der nu alligevel var ude og shoppe, så må ikke det... Måske kunne lykkes at lave en video på dem også, ellers så kommer der helt sikkert noget på Facebook, på min side der, eller på bloggen. Instagram er jeg også på, hvis nu I ikke er med derovre. Alle steder kan I bare søge Aarhus Nørre Mølle, så finder jeg mig. Instagram, den holder jeg på engelsk, bare for at prøve at nå ud til nogle andre end jer, der taler dansk. Jeg overvejede faktisk at... Og så har spurgt, hvorfor laver du ikke din YouTube på engelsk, så kommer du meget længere ud, men for nu bliver den dansk, og så tager vi Instagram på engelsk. Men som sagt, Aarhus Nørre Mølle, søg det på Google, eller hvor I nu søger hen, så skal I nok finde det, ellers så kommer det hele til at stå her nedenunder, I ved, nede i beskrivelsen. Der skulle være links til alle ting, og også til involverede bryggerier og så videre, så... Hej og skål!